9 minutter forbi halv 8 blev klokken dermed. På en dejlig tirsdag morgen 10. april, det var sin gala og Paloma Faith og Lullaby. Nu skal vi til noget helt andet. Om sådan små 30-40 sekunder, så er vi også live på Facebook. Så gå ind på Radio Globus bindestreg vækkelsesprædikanterne. Og det er vi, fordi at vi har fået besøg af Patrick, dyrepasser. Godmorgen, Patrick. Godmorgen. Og velkommen til. Tak skal du have. Jeg bare kom tættere på den. Ja. Den bider ikke. Nej. Ej, du er sgu da musiker, så du ved da, hvordan mikrofonen den skal behandles. Patrick, dagligt, der spiller du jo også sammen med, ved vi, Dennis i Slow Joint. Det er rigtigt. Hvad er det, du... tæsker du skin, eller hvordan er det? Jeg spiller lidt guitar, ja. Du spiller guitar, ja. Sådan. Hvem er det, der tæsker skin, så? Det er en, der hedder Thor, op fra Horsens. Ah, okay, det er sådan, det er. Så det er bass og guitar med en, vi har med i dag. Ja. Hvem startede egentlig det projekt der? Det gjorde jeg. Det gjorde Dennis, ja. Det var dig? Ja, Dennis. Og der havde vi faktisk en anden guitarist, som efter 2-3 måneder flyttede til Aarhus. Og så skulle vi have en ny. Så tænkte jeg, Patrick. Og hvor kender I hinanden fra? Sådan fra skoletiden, eller hvad? Nej. Ej, efter skoletiden. Ja, 17-18 års alderen eller sådan noget. Okay. Via Rig og Muff, eller hvordan? Nej, faktisk via Gumpf i Gram, gammel musik ulokale forening, hvor vi begge to kom. Så endte vi til en forfest eller noget sammen, tror jeg. Et eller andet. Det er mange år siden. Og vi har været så glade for hinanden lige siden da. Vi har ikke sluppet af med hinanden. Nej, det er også fint jo. Det går jo også meget godt, ikke? Det er ikke den anden, end du er her, Patrick. Du er dyrepasser. Vi har talt med dig via telefon før. Du laver jo nogle videoblogs også omkring dyr og des lignende, ja. Ja. Og der kommer faktisk en helt ny en op her klokken 8, siger du? Det gør der, ja. Den er planlagt til at komme op her klokken 8 på YouTube. Vi skal nok linke til det også og fortælle om... jeg synes ikke, vi skal afsløre, hvad den handler om endnu. Nej. Men du har taget et dyr med i dag? Det har jeg. Er det et dyr, eller er det flere? Jeg har taget et enkelt dyr med i dag. Et enkelt dyr? Yes. I en lille kasse. I en lille kasse, som står herovre bagved. Ja. Jeg tænker, at... nu trykker jeg. Start live video. Ja. Og så er vi live på. Og her kunne jeg godt finde på og lidt væk. Hvorfor? Jeg tror jo, det er en slange. Ja. Det er i hvert fald ikke en giraf. Det var vi ellers ude i. Det tror jeg så heller ikke, det er. Hvad er det? Jeg ved det sgu ikke. Jeg kan ikke se, hvad det er endnu. Ej. Det er sgu en... det er en snake. Nej! Stiller vi den lige her. Kan vi ikke bytte den med fonden? Det er bare snake. Ej, hvad er det for en? Det er en... det hedder en kornsnog. Ja. Og wow. Det er altså en amerikansk art. Vi stiller lige... Ja. Nej, kan ikke længere væk. Skal I bare se her? Ja. Jeg går også lige lidt længere væk. Nu gør jeg absolut ingenting. Dennis, prøv lige at komme herover. Ja. Altså, den er sindssygt flot. Altså, så meget den er rigtig fin. Det er jeg fandme glad for, det her. Du skal ikke være bange, hun har lige spist for 2 uger siden, cirka. Hvad sagde du, det var for en? Det hedder en kornsnog. Det er en amerikansk art, som findes rigtig meget her i krybdyrhobbyen. De kommer i masse forskellige farver, og folk kan godt lide at blande de her farver. Du står bare og holder den lige ved hovedet. Jamen, det sker der ikke noget ved. Den gør ingenting. Den er håndvandt, så... Er den der... Er det en fuldvoksen fætter, eller hvad? Nej, den kan godt blive dobbelt så stor. Jeg har aldrig holdt en slange før. Dennis, prøv lige at komme herover, eller kan du komme herover overhovedet, tror du? Jeg kunne da godt lige... Den skal vi da lige lidt tættere på, den der. Hold da kæft. Altså, den er vanvittigt flot. Det er slet ikke det. Helt vildt flot. Men... Det er faktisk albino-udgaven inden for kornsnog, det her. Er det derfor, den her røde øjne? Det er nemlig derfor. Ja. Dennis, kom lige lidt længere herover igen. Altså, du skal ikke være... Jeg tænker, folk skal lige have lov til at se den ordentligt der. Ja. Jeg kan ikke den fin. Men hvordan har du det med den? Jeg har det helt helvede. Mit hjerte, det banker. Gør det? Ja, mere end det plejer, selvfølgelig. den er ret... Den har også en rød tunge, kan jeg se. Ja. Ej, den ser nu meget fredelig ud, vil jeg sige. Og Dennis, du er heller ikke så vild med den normalt, men... Nej, det er faktisk ikke. Jeg ryster også lidt, men... Det kan være frygt, Dennis. Ja, det skal vi lige huske på. Men Patrick, hvad lever sådan en af? Den lever af mus. I fangenskab, så får de som regel mus. Kan de spise en hel mus, sådan en der? Det kan den sagtens, ja.
Hvornår har den sidst fået noget at spise, den der? Jamen, ham vi købte den ved, han sagde, jeg har nemlig lige købt den. Du har lige købt den? Jeg har lige været ude og købt den i sidste weekend. Okay. På en kryptiumesse op ved Vejle, op i Hedensted. Ja. Og ham jeg købte den af, han sagde, at den har lige fået noget at spise her for et par uger siden. Så... Hvor tit skal de spise nogen? Ja, men jeg vil gerne fodre den i mindst én gang om ugen, men fordi den har været på messe og blevet flyttet og kommet hjem til mig i et nyt terrarie, så skal den lige finde til ro. Så jeg begynder at fodre den her med en uges tid. Mm. Og så får den en levende mus, eller? Nej, det er det ikke. Den får en død mus. Men det er en hel mus, eller hvad? Det er det, ja. Den jeg har derhjemme, det er så godt nok en rotte unge, så den er lidt mindre end en fuldvoksen mus. Men det, kan den, så tykker den bare, eller det gør den ikke? Den kaster meget ned i munden. Den sluger det helt, simpelthen. Den kan gabe hen over byttet. Dens kæbe kan dele sig ligesom i sådan fire led. Og så kan den sådan arbejde sig ind over byttet og sluge det på den måde. Men kvæler den inden, eller hvad siger du? Ja, hvis den nu havde fået noget levende i jer, så ville den bide fast i det og kvæle det først. Det er en lille kvælerslange. Okay. Men den ser nu slet ikke... Jeg stopper lige livestreamet på Facebook, skal jeg lige sige. Men hvad har den... altså, det hedder en sno. Den er det i familien. Det hører til snofamilien, ja. Som sagt, så er det bare en amerikansk art. Hvor stor bliver en dansk sno i forhold til den her? Jamen altså, sådan, den her den bliver lidt større end en dansk sno, når den er fuldvoksen. Men de danske snoe kan også blive ret store. En god meters penge. Den er sindssygt flot, altså. Og hvor gammel er den der, flot. Siger du? Han mente, den var omkring 1,5-2 år. Han kunne ikke lige huske det, ham selv. Og hvor stor kan den blive, siger du? Den kan godt blive dobbelt så stor og dobbelt så tyk. Det ligner en blyant. Ja, det er bare en lille regnorm. Altså, nej. Skal du prøve den? Nej. Skal du ikke lige prøve den? Nej. Heller ikke at røre den. Hvad med at prøve at røre den på halen, nej. Så? Nej. Den er sind, altså. Nej. Der er rigtig mange mennesker, der tror, at de er slimede og alle sådan ting. Hvis man prøver at komme hen og røre ved den er lige så blød som en læderjakke. Ja, de er jo helt tørre også. Og... Jeg har en læderjakke derude, den er jeg glad for. Det kan bare ikke komme meget mere op i hjørnet. Nej, du kryber godt nok sammen. Det er jo sindssygt, du er. Der kommer nogle spørgsmål, og hvis I har spørgsmål til Patrick, så må I gerne stille dem. Vi giver ham dem lige om lidt. Vi napper lige et nummer, mens vi lige tjekker The Snake ud der lige. Og hvis du ikke fik det set, så tjek videoen på vores Facebook-side. Mine damer og herrer, direkte og i levende live fra Studio 1 på Radio Globus. Vækkelsesprædikanterne med Freddy Fej, Dennis Petersen og Jonas Bonnerup. Ja, godmorgen. Godmorgen. Det er en dejlig tirsdag, 10. april. Vi har stadigvæk dyrepasser Patrick hængende. Og Patrick har jo haft denne her dejlige, hvad var det, amerikanske hvad? Kornsno. Ja. Du kan se video på vores Facebook-side, Radio Globus bindestreg vækkelsesprædikanterne. Og netop i dette øjeblik, der er Dennis lige ved at uploade, link til Patricks YouTube-kanal, hvor der lige er blevet offentliggjort en spritny video, som omhandler danske snoge og hugorm. De danske slanger, ja. Yes. Hvor mange danske slanger er? Er der kun de to, eller hvad? Der er kun de to. Ja. Der er, måske en tredje. Naturhistorisk Museum er ved at lave en undersøgelse om en slangeart, som hedder en glatsno. Den fandtes i Danmark for mange år siden. Er det en større en, eller...? Den er lidt større end den almindelige sno. Okay. Så har sådan glat. Den har ikke skæld på samme måde, som de slanger her har. Den er sådan helt underlig glat. Men sidste, man så, det var vist i 70'erne. Den er ikke en observation, som er kvalitetssikret. Så man er ved at lede efter dem og se, om de stadigvæk er her, men det tror jeg personligt ikke, de er. Nej. Så findes der jo stålorm, men det har ikke noget med en slange at gøre, eller hvad? Det har intet med en slange at gøre. Hvad er det så for en fætter, en stålorm? Det er faktisk en øgle. Den hører til firebenene. Den har bare ikke nogen ben. Nej. Men dem ser man jo samtidig. Altså, de er også lidt sjældne, men sent som sidste år, der så jeg en i skoven. Det er også ved at være længe siden, jeg har set en. Ja? Men den har som sagt, den ligner en slange, men har intet biologisk at gøre med en slange. Så bliver vi så kloge. Så den bider ikke eller noget? Det kan godt være, den napper lidt. Men den har ikke tænder på samme måde som en slange. Og hvis vi lige, altså med henhold til de danske slanger, der er sno, hugorm. Snoen er en stille og rolig og fredelig fyr, ikke? Eller hvad? Eller
Jo, men som sagt, så kan man også godt provokere den. Du så jo selv den, du har været ude og, og se, den bed der ud efter dig, ikke? Ja, det gjorde den. Men ellers så, ja, så er det meget fredeligt, hvis man ikke gør noget. Men den er jo ikke giftig, snogen vel? Snogen er absolut ikke giftig, nej. Så der vil ikke ske noget ved, at man bliver bidt af den? Absolut ikke. Og men jeg har været ude og finde rigtig mange snoge i mit liv, og jeg har aldrig blevet bidt af en snog. Aldrig. Du tager den gerne op, jo. Jeg tager den bare op. Ja, det gør du bare. Overrasker man dem, så vil de hellere stikke af, end de vil bide. Og så er der den lille specielle ting der med snogen. Altså, den kan jo spille død, ikke? Det kan den. Og hvorfor gør den det? Jamen, det er jo en del af dens forsvar. Altså, den spiller død og udskiller en rigtig grim lugt, som lugter af død. Og det får nogle dyr til at ombestemme sig, hvis de først har taget fat i den. Så spytter de den gerne ud igen, fordi det der, det er for kvalm. Det er for mærkeligt, ja. Ja. Så er der hugormen. Så er der hugormen, ja. Den er så gengæld giftig, ikke? Den er giftig, jo. Ja. Så hvis man nu skulle være så uheldig, og hvad sagde du, Dennis? Du har lært noget om, at der var 70 mennesker, der bliver bidt af sådan herhjemme. Ja, 70 om året, ja. Hvor farlig og hvad skal man gøre, hvis man bliver bidt af en hugorm? Man skal altid søge læge, hvis man bliver bidt af en hugorm. Og den er potentielt ret farlig. Giften er per dråbe stærkere end den nordamerikanske klapperslangens gift. Men fordi at hugormen er så lille, som den er, så kommer der jo det mindre gift ind. Havde den nu haft størrelsen som de der klapperslanger, par meters penge, så ville der også komme meget mere gift ind, og så ville det være meget farligere, end den er. Så man skal ikke sådan være dødsangst, hvis det er, man bliver bidt, men man skal for en god sikkerheds skyld. Man skal selvfølgelig være påpasselig og altid søge læge. Og der kan jo også være nogen, der er både overfølsom og alt muligt andet over for den slags. Så... Børn og ældre, og hvis du har noget dårligt helbred, søg læge. Hvordan vil det føles? Altså som bistik, eller... Ja, nu har jeg så aldrig selv prøvet det, men ja, jeg tror, det føles ikke engang særlig slemt. Den har ikke nogen store tænder, så det er et lille prik, du får. Og så selvfølgelig det her gift, det går selvfølgelig ind og giver noget smerte også. Mm. Og det resulterer i, at man måske får noget opkast, noget svimmelhed, og ja, det kan så potentielt være dødeligt. Men det er ikke noget, der forekommer så tit herhjemme, heldigvis. Nej. Kan man sige. Patrick, der er en, der spørger, hvad er det største dyr, som en slange kan spise? Altså, vedkommende her har set, de spiser køer og krokodiller på nettet. Passer det? Det er helt korrekt, og det kommer selvfølgelig an på, hvad for en slangeart du har. Men der findes for eksempel en video inde på YouTube af en eller anden pythonart, som lige spytter en flodhesteunge ud. Så der kan altså være noget. Der er også mange arter, der tager hjorte og alt det her med gevir og så videre. Så de kan virkelig... Og det er simpelthen fordi, de kan... Altså, hele kæben, den kan brække sig ledeagtigt, ikke? Fuldstændig. De kan dele deres kæber næsten i fire dele, som så glider hen over det her bytte. Ja. Man plejer at sige, at den kan tage sådan cirka 10-15% større end der, hvor den er tykkest. Men de kvæler byttet først, ikke? Den art vil kvæle byttet først, jo. Har du nogen idé om den største slange, der nogensinde... Altså, jeg ved godt, man kan gå ind og google, og man kan læse og søge og så videre. Og, der findes også meget fake crap omkring det, men hvad er den største slangeart overhovedet? Hvis vi ser på masse... Altså, den tungeste slange, så er det den grønne anaconda fra Sydamerika. Og det er altså også en creepy fætter, den er eddermame stor. Ja. Den kan blive rigtig stor, og den kan blive rigtig tung. Ja. Så er der en pythonart, og jeg kan ikke lige huske, hvad det er for en af dem, men den kan blive rigtig lang. Den kan blive en 8-9 meter lang. Og det er eddermame også slange. Det er så er der slange for alle penge. Men selvom den er så, altså, det er vel ikke længden, der afgør, hvor stor bytte de kan tage, det er vel mere massen? Det er mere tykkelsen på selve slangen, ja. Så den der grønne anaconda, den vil kunne æde noget større dyr? Det kan den sagtens. Den er jo kendt for både at tage jaguar og kaimaner og sådan noget der, hvor den kommer fra. Så. Og det, er det den, der er ude i sumpene der lige, hvor de går? Ja, er det nemlig. Den er rigtig glad for vand og ligger tit i vand. Ja. Og kan ligge der og vente rigtig længe på, at der kommer et eller andet bytte forbi. En dygtig svømmer. På land, der kan den næsten ingenting. Meget langsom, meget tung. Lige snart den kommer i vand, så kan den bevæge sig lynhurtigt. Ja. Kunne den finde på at tage en krokodille eller alligator eller sådan noget? Ja, den spiser kaimaner der, hvor den kommer fra. Nå, kaimaner. Ja, okay. Som er en lille krokodillart. En mindre krokodillart, ja. Så snak dog dansk. Ja, med en sommerfugl. Hvis den kan få fat i den, ja. Hvis du har yderligere spørgsmål til Patrick, så har vi ham hængende lidt endnu, så skriv endelig til os. Ja, på 4058-0414. Og det behøver altså ikke kun at være om slanger, krokodiller eller andet. Jeg er helt sikker på, at Patrick vil gøre sig umage for at svare på... Om uddannelsen eller et eller andet. Skriv ind. Whatever, ja. 4058-0414, ja. Ja. Yeah. 13 forbi 8. Godmorgen. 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 What about us? Det var pink. 20 minutter forbi 8. Vi har besøg af
dyrepasser Patrick. Han er uddannet dyrepasser, og du kan se lidt videoklip, både hans egen YouTube-kanal, den synes jeg, at du skal følge. Der kan du se lidt om, hvordan han håndterer hugorm og sno. Ja. Og så har han altså haft en kornsno med herinde i studiet, en amerikansk en. En meget, meget flot en. Ja, for søren. Den, Patrick, den der kornsno, er det så amerikanernes almindelige sno, ligesom den kan de opleve? De har mange flere snoarter i, i USA. Det er en af dem. Men den er meget almindelig. Den findes i rigtig mange af de sydlige stater i USA. Vi har fået et spørgsmål fra Jesper. Ved du noget om høns? Fordi at Jesper, han vil gerne have flotte høns, som ligger gode æg. Vi stod jo lige og snakkede om det der. Ja. Høns er ikke lige min skarpe side. Nej. Altså med hensyn til æg og sådan noget. Så ved jeg, der findes en sydamerikansk art, som ligger både blå og grønne æg og sådan noget. Den er måske meget spændende. Ja, det tænker jeg, fordi så man op mod påskehøjtiden, der er ligesom fri for selv at sidde med alle æg, så. Men Jesper, der må du nok lige der skal du nok lige ind og spørge Google til råds, eller nogen, der ved noget mere om høns. Ja. Men en sund høne er vel god plads og økologi! Yes, lige præcis. Dennis, godt! Og de kan gå pikke i jorden og sådan noget. Få pikke i jorden? Pikke i jorden? Ej, det hedder det altså. De pikker i jorden. Jeg ved godt, hvad I tænker. Grisebasser. Ej, det hedder Men Men på den der video, du har lagt op, Patrick, der kan man jo der kan man jo se sådan en sno, der er lige spillet død. Ja, det kan man. Og hvad den gør, ja. Og det så jeg lige der. Ja, den ligger så bare med åben mund og det hele, og så den ligger nærmest bare skider den lidt på dig. Sig lidt sammen og binder buen til at åbne munden og ser sådan helt mærkelig ud. Ja. Og så skider den på dig, eller hvad? Så skider den lidt, og der kommer det her sekret ud, som lugter helt vildt grimt. Og det kan man tydeligt lugte, eller hvad? Du tager ikke fejl. Okay, så det er så slemt der. Det er det. Ja, den ser også pænt ud i det klip, jeg ser nu. Ja, ja. Er det kun snoen, der gør det? Det gør hugormen, ikke? Det er ikke noget, jeg har. Nej, det er ikke noget, jeg har oplevet personligt i hvert fald. Det er da et mærkeligt dyr. Så lige snart du ligger den ned, hvad så? Så er der bare gang i den igen, eller hvad? Ja, der gik lige et par minutter, før den vågnede op igen. Men den skal lige være helt sikker på, at du er væk. Skal lige være sikker på, at jeg er væk og alt det her, ja. Og så kan den godt begynde at. Så begynder den stille og roligt at kravle væk igen. Men fordi der er så mange af dem lige nu, altså hvis man ser dem lige nu, det er jo hvad? Det er parringssæson lige nu. Det er det. Det er kribler og krabler derude, og de skal alle sammen i gang med at formere sig her og lave nogle nye generationer. Og hvornår nedkommer sådan nogen her, så er det sidst på sommeren, eller hvad? Ja, sidst på sommeren. Man vil typisk se ungerne i september-oktober måned. Og hvad gør en hugorm-snoen, og så går de i vinterhi, eller hvad? Kravler de ned i jorden, eller hvad gør de? Det gør de, ja. De kravler simpelthen ned i jorden, og ligger sig i en eller anden underjordisk hule, og venter hele vinteren. Så og hvordan finder de ud af, at nu er det ved at være tid til at stå op igen? Det er temperatur. De er simpelthen styret af temperaturen. Det er jo et krybdyr, som skal have varme for at fungere. Ja. Uden varme, så virker dens fordøjelsessystem slet ikke, og den kan slet ikke finde ud af at spise. Så de er styret af temperatur. Lige snart de kan mærke, at nu er det varmt nok til at komme frem, så kommer de frem. Og når det begynder at blive koldt igen, jamen så skal de til at finde deres vinterkvarter igen. Okay. Men en dansk snor og hugorm, de har vel lidt nemmere ved det lidt koldere vejr herhjemme, end dine amerikanske kornsnorer? De er jo selvfølgelig tilpasset til det, altså her, hvor vi bor i vores klima. Ja, for vi kan godt have en kold sommer, hvor det ikke er skide varmt. Det kan vi sagtens, det kan vi sagtens. Og så kender vi da altid. Så holder de så også lidt på afstand. Mm. Men hvor finder man typisk en hugorm og en sno? Altså, det er ved hvad? Altså, det er sådan noget krat og skov? Og altså, vi snakker lige om det. Hugormen, den kan man finde de fleste steder. De er jo både i skoven og på stranden og på hederne, golfbaner og haver og så videre. Og det samme med snoen. Jeg plejer at sige, at snoen, den vil gerne lige være et sted, hvor der er lidt vand i nærheden. Ja. En branddam, for eksempel. En branddam, eller nej. Jo, Jonas, ned i din baghave. Nej. Jeg flytter. Og de skal vel også have noget, hvad typisk frøer og sådan noget, Snogene, de spiser rigtig mange frøer, ja. Ja. Hugorm, den er lidt mere til mus og fireben og sådan nogle ting. Okay. Men man kan se dem derude nu. De er kommet frem, og det er kribler og krabler. For satan, der kan jeg også se, at du har fundet en pæn stor en stor hugorm. Er det den på pinden? Ja. For satan, den er tyk, mand. Jeg var heldig at finde en stor hund af hugormene, som var et rigtig flot eksemplar. Ja, det må man da sige, det kan jeg se her lige, men men den bliver generelt meget større end snoen, eller hvad? Den bliver måske lidt tykkere, men jeg vil mene, at snoen, den bliver længere end hugormen. Okay. Mm. Jeg synes, den er lang nok, den hugorm der. Den er fint. Bare at kigge
det er rent stiv øvel i der. Ja, det er rent stiv øvel. Den følger mig. Ja. Ja. Den er sgu fint. Det er jo samme koncept som de der slangetæmmer, når slangen sidder og følger efter. Du er ret smidig, når du sidder der. Jo, tak. Puh, ja. Ja, det vil jeg godt anbefale, at I går ind og ser de her videoer. Ja, absolut. Patrick, lige en, jeg synes, der var kommet et. Hvad med hængebusvin? Er det noget, du kender noget til? Jeg synes, I spørger meget ind til det her landbrugsdyr. Er det noget med området, der gør her? Eller ja, det, har, det må det her gøre. Der er bare en, der spørger, hvad kræver det at have et hængebusvin? Den kræver selvfølgelig, at den har en eller anden form for indhegning, den kan gå i, og et staldområde, hvor den kan komme i læ. Og så skal den jo selvfølgelig fodres på, altså som svin skal fodres. Ja. Jeg kan egentlig se, at der er faktisk kommet et godt spørgsmål på vores Facebook-side også. Ja. Måske vi lige hurtigt kan nappe den. Der står nemlig et eller andet om, ja, det er en eller anden, jeg ved ikke, om du også har set det, men det er en slangeekspert, der lader sig spise af en slange. Har du set det nogensinde? Ja, jeg har været inde og kigge lidt på det. Ja. Det kunne ikke lade sig gøre. Nej, han bliver ikke... Det... Meningen var, at han ville prøve at lade sig sluge af en... jeg kan ikke engang huske, hvad det var for en. Det var en anaconda eller en pythonart. Ja. Lade sig sluge simpelthen på eksperiment og se, om det kunne lade sig gøre, og måske endda få filmet indenfra. Ja. Men det kunne ikke lade sig gøre. Nej. Det blev ikke til noget. Patrick... Det er et projekt også. Vi siger tak for kigget. Håber, du kommer igen. Det håber jeg også. Med nyt dyr på et eller andet tidspunkt. Gerne en chihuahua eller et eller andet sødt dyr. Det vil jeg gerne have. Næste gang skal være et sødere dyr. For Jonas' skyld. Det er en aftale. Rødspætter, det er det. Kan jeg nå at sige her på faldrebet, at hvis man skulle have lyst til at komme med mig ud i naturen og prøve at opleve nogle af de her krybdyr, så kan man gå ind på krybdyrtur.dk. Der har jeg simpelthen tilbudt nogle guided ture, hvor man kan komme med mig rundt. Stærk. Hvis det skulle være... Det linker vi lige til. Noget. Det gør vi. Fedt. Og jeg vil sige, jeg har da tit været med Patrick på uofficielle krybdyrture. Det er altså ret hyggeligt. Han er god til det. Det ser sådan ud, ja. Tak for besøget, Patrick. Selv tak. Vi er tilbage efter nyheder. Og Ed Sheeran.